Fedt. Nå, men jeg skal lige høre dig. I er nomineret til P3 Gulds nye pris, P3 Live-prisen. Og det er jo for koncerten på Roskilde sidste år. Ja. Hvorfor tror du, at I er nomineret for lige netop den her koncert? Jamen, det var bare en meget magisk koncert for os i hvert fald. Altså, det var virkelig det var den første sådan store koncert, vi spillede herhjemme, efter vores nye plade kom ud. Så vi var ret nervøse, og vi var sikre på, at det hele ville falde fra hinanden. Det gjorde det ikke, og det var et fantastisk publikum. Der var virkelig mange mennesker, så det var rart at komme tilbage og ligesom mærke, at folk ikke havde glemt alt om os. At der stadig var folk, der lyttede. Hvad betyder det for jer at være nomineret til sådan en pris her? Men det synes jeg er enormt rart. Altså det var enormt, vi fik rigtig gode anmeldelser på den koncert, og sådan, og det er jo en rar følelse at få noget anerkendelse og noget bekræftelse på den måde. Ikke? Og det er sådan, at det også med priser, synes jeg, at blive nomineret til det er jo... Så føler man sig en lille smule populær. De andre, der er nomineret, det er blandt andet det er Magda Coyne, og det er Trantemøller og Nephew og Magtens Korridor. Har du været til nogle koncerter med dem? Altså, jeg så noget Trantemøllers show efter vi, det var samme dag, som vi selv spillede, så efter vi selv havde spillet, var jeg lige over at se. Jeg nåede kun at se en halv time eller sådan noget, men det var jo et helt fantastisk show, jeg nåede at lave og sådan noget, så det synes jeg er rigtig velfortjent. Ja. Så du synes, at det er nogle værdige modstandere, du er oppe i? Det synes jeg da helt klart. I skal spille et nummer til P3 Guld. Eller 2. Ja, jeg tror, det bliver sådan... Det er jo lidt... Ja, det er jo, man kan sige, det er noget meget andet end en hel koncert, for eksempel. Altså, det her med at komme ind og så spille et nummer, og det er på tv. Det er faktisk mere udfordrende på en måde at spille så kort tid, fordi normalt har man ligesom noget tid til, at man varmer op igennem koncerten. Her der skal man ligesom bare være, ligesom når man spiller tv-shows, så man skal bare være ind og være på, og så er det det. Så det er faktisk på en måde mere nervepirrende, synes jeg. Men hvad er det så for nogle tanker, I gør jer, når det er, at de skal sådan forberede jer til det? Jeg tror, vi prøver på at gøre så få tanker som muligt, altså bare ligesom være til stede i øjeblikket. Hvordan finder I så ud af, hvad I skal spille? Det har vi jo snakket meget om. Det er jo lidt svært, der er sådan en begrænset tid, man får lov at spille, og vores sange er ret lange, så men jeg tror, vi prøver et eller andet lidt anderledes arrangement. Ja, spændende. I er jo på vej på tur. I skal blandt andet til Japan. Ja, til februar. Ja. Har I været i Japan før at spille? Ja, masser af gange. Ja. Hvordan er japanerne som publikum i forhold til det danske publikum? Jamen, det er svært at sige. Altså, jeg synes ikke... Altså, det er klart, der er nogle nuanceforskelle mellem de forskellige kulturer, man spiller i og sådan noget, men jeg synes ikke, at der er sådan en voldsomt stor forskel altså på folk rundt omkring i verden. Jeg synes, det er deres måde at reagere på musik og følelser og sådan noget er meget den samme, ikke? Det er en meget universel ting, men der er jo japanere er ret høfligt anlagt, måske, så det kan godt være, at de er lidt mere kontrolleret i deres måde at gå amok på, og de er meget sådan, man har virkelig følelsen af, at de er, altså man føler, at de er meget glade for, at man spiller for dem og sådan noget, men det er på en anden måde, end det er herhjemme. Altså. Men jeg elsker at spille i Japan, jeg elsker det land, så jeg glæder mig til det. Men det er da et stykke tid siden, I sidst har været der, er det? Vi var faktisk sidste år i august og spille en festival, men det var kun 2 dage, så meget hurtigt ind og ud. Ja. Som, hvis du selv lige skal sætte dig i publikumssted, når du selv er til koncert, hvad er det for nogle ting, der ligesom gør, synes du, at en koncert bliver sådan helt uforglemmelig eller fantastisk? Hvad er det for nogle parametre? Jamen, det er så uvidenskabeligt i virkeligheden, fordi det er ikke noget, man ligesom kan forberede rigtig meget. Det er ligesom sådan en anden magi, der opstår imellem publikum og bandet, og jeg har oplevet det selv som publikum også, hvor man virkelig føler, at der var en anden form for kommunikation, som man ikke rigtig kan sætte fingeren på. Det er bare sådan et eller andet, der opstår. Og det er også det, der er så fantastisk ved det, og også nervepirrende, fordi det er jo ikke så godt, når det ikke opstår, og det ligesom bliver det modsatte, hvis der ligesom er sådan en kløft på en måde, ikke? Jeg synes helt klart, at det er nemmere at... det ved jeg ikke engang, hvad jeg vil sige. Altså, der er en meget stor forskel mellem de intime små steder, og så sådan nogle kæmpe store... vi har lige turneret med nogle virkelig store bands. Og der synes jeg, at det er ret svært, når der er sådan 30.000 mennesker eller sådan noget.
Og det ikke er ens eget show, det gør jo hele forskellen, hvis man bare supportbane. Men altså, det er en udfordring, det der med at nå ud. Ja. Og det er forskelligt, hvordan det opstår, synes jeg. Har I nogensinde haft så en rigtig dårlig koncertoplevelse? Det har vi selvfølgelig igennem hele vores karriere, men jeg synes, at det er meget sjældent, at vi oplever det. Vi har haft shows, hvor strømmen gik på scenen, og så, men så tager man en akustisk guitar frem og synger en sang indtil det så virker igen. Og så, altså, der er ikke noget, der ligesom sådan ødelægger det, medmindre at der sker noget helt forfærdeligt. Jo. Men nu har vi jo spillet i mange år, og det er klart, at man har nogle oplevelser engang imellem, som ikke er helt optimale. Men jeg synes faktisk, at det er meget sjældent, jeg kommer i tanke om dem, fordi det går for det meste rigtig godt. Ja. Hvis du så skal tænke tilbage på alle de koncertoplevelser, du nogensinde har haft selv som publikum, er der hvad for en, så står så klarest i hukommelsen som den allerbedste koncertoplevelse nogensinde? Men jeg tror, at det er jo sådan lidt en ting, at når man er yngre, så er man mere modtagelig måske for indtryk. Jeg tror, at de koncerter, der er stærkest i min hukommelse, det er dem, jeg var inde at se, da jeg var teenager, fordi det var min revolution. Altså, jeg kendte ikke den type musik, og altså, jeg var inde at se My Bloody Valentine i en grå hal i 1992. Ikke? Og, altså, det var virkelig en stor oplevelse. Og nu er det ligesom nogle andre ting, man sætter pris på ved koncerter. Nu er det mere sådan en mere nuanceret oplevelse måske, men det er ikke den der altså sådan binære følelse, man havde. Altså. Så det er meget forskelligt, synes jeg. Jeg har været til rigtig mange gode shows. Jeg tror ikke, jeg kan ikke sige et show. Nej. Så sige, det var bare det. Men det behøver du så heller ikke. Nej. Men du skal have tak, fordi du gad at tale med os. Det var mit sidste spørgsmål. Tak for det. Tak.